Hi, good morning. Yeah, our work is George. Velkommen til YouTube-kanalen Nomattentionærs Vlog. Naturligt middel mod calciummangel. I dag skal vi vise dig, hvordan du tilbereder calciumberiget spiseligt pulver fra æggeskaller som et naturligt calciumtilskud til sunde tænder, hårknogler osv. Det er en naturlig sandhed, at calcium opbygger og holder vores knogler, tænder, neglehår osv. i sikkerhed. Vores knogler frigiver calcium til vores blod for at opretholde calciumniveauet i blodet. Efterhånden som vi bliver ældre, genabsorberer vores krop calcium fra vores knogler i stedet for at holde kalken i vores knogler. Dette er kendt som såkaldt kallekage fra vores krop. På grund af denne udsivning af calcium bliver vores knogler og tænder for svage, og senere dannelse af revner og brud i knoglerne, skørhed og huller i tænderne mv. Her kan jeg foreslå et naturligt middel til løsning af denne calciummangel, som jeg følger. Regelmæssig indtagelse af 1-2 gram forarbejdet kyllingeæggeskalspulver er den bedste naturlige organiske løsning til den såkaldte calciummangel i den menneskelige krop efter 50 års alderen. Fremstilling af naturligt calciumberiget æggeskalspulver. Der er flere trin til at forberede den spiselige æggeskalskraft. 1. Rensning af æggeskaller som følger. Tag 1 liter vand i en beholder og tilsæt 1 teskefuld af hver bagepulver og eddike deri og bland godt. Kom den opsamlede æggeskal i beholderen og skrub hver æggeskal flere gange med citronskal og sørg for en god rengøring af æggeskaller. Æggeskalspulver er spiseligt, og det indeholder en rig mængde af calcium samt adskillige elementer. Det indeholder en nøjagtig mængde ideelle elementer til at helbrede huller og revner, da deres sammensætning minder om vores tænder og knogler. Desuden er æggeskaller, der indeholder magnesium, fluor, fosfor, kalium, zink, mangan, jern, kobber på mikroniveau. Æggeskaller indeholder omkring 95% calciumkarbonat. Dette calciumkarbonat reagerer med HCl, som er til stede i din mave og omdannes til calciumchloride og kuldioxid. Herfra bliver calcium absorberet af din krop for at opbygge stærke knogler og tænder. 2. Kog den rensede æggeskal med vand i en beholder i 5-10 minutter. Dette vil fri for alle svampe, bakterier osv. Afkøle den og tag æggeskallerne ud. Calcium til stede i æggeskalspulveret vil bekæmpe flere sygdomme forårsaget af mangel på disse elementer. Det vil være effektivt mod rakitis, osteoporose, artrose, brud og revner i knogler osv. Membranen, som er til stede inde i skallen, og del den i små stykker til stegning. Fjerde steg æggeskallestykkerne på lavt gasblus ind til skalstykkernes farveskift. Der er flere måder at indtage dette pulver på som et supplement. 1. Bland med hvedemel eller andet mel på tidspunktet for tilberedning af chapati, roti, brød osv. 2. Tilsæt og bland med dosa og idli dej. 3. Drys pulveret med en omelet. 4. Bland det med flere karryretter og fødevarer med et forhold på 1-2 gram per person. 5. Disse stegte æggeskalstykker overføres til en beholder til maling som fint pulver. 6. Saml æggeskalspulveret fra kværnens beholder og opbevar det i en lufttættet flaske. Calcium til stede i æggeskalspulveret vil bekæmpe flere sygdomme forårsaget af mangel på disse elementer. Det vil være effektivt mod rakitis, osteoporose, artrose, brud og revner i knogler osv.
Calcium er meget vigtigt for at udvikle stærke tænder hos mennesker og dyr. Meget nyttig i graviditetsperioden for kvinder. Manglen på calcium fører til dårlig udvikling af fosterets bevægeapparat, uterussvaghed osv. Calciummangel fører ofte til anemi, dårlig bloddannelse mm. Calcium er afgørende for at bevare skønheden i negle og hår. Indtagelse af skærpudret hjælper dig med at opbygge stærke hår og negle og slippe af med hårtab, spaltede spidser osv. Negle bliver hårdere, holder op med at bøje, knække osv. Æggeskalspulveret kan bruges som naturlig biogødning til planter, træer, haver, landbrugsarealer etc. Kombinationen af de flere mineralske elementer i skærpulveret kan være med til at forbedre gødskning af jorden. Og også bedst for dit kæledyrs vækst. Budskabet, jeg ønsker at kommunikere gennem denne video til dig, er, at du ikke smider æggeskallen ud og tilpasser dig dit kostsystem som et supplement. Tak fordi du så med.